Mette og Jan vil helt fjerne en af posterne på Camilla og Daniels budget. Så for at spare 1.200 kroner om måneden, har de sendt dem til en akupunktør. Velkommen. Velkommen til. Jamen, det bliver jo spændende, I sådan skal til at leve et nyt liv uden cigaretter. Ja. Det handler om, det er, at I skal afgiftes. Og det foregår ved nogle små nåle, som I får sat i øret. Jeg starter så med at tage på din kone. Ja, tager pulsen. Godt. Der er jo omkring 4.000-5.000 kemiske stoffer i en cigaret. Jeg bliver bedt om at række tungen. Man tjekker også tungen. Tungen, den viser en masse forskellige ting. Når jeg så sætter de nåle i, så får jeg mere ro i kroppen. Okay. Og så skaber man balance simpelthen, og det er det, det handler om. Så skal vi til det, min ven. Hvis du drejer hovedet herover, skal du se, så sætter jeg en lille nåle i der. Hvis I kan forestille jer sådan en vægt, en brevvægt, der skal være balance. Sådan er det også inde i kroppen. Hvis I er i ubalance, så står den sådan, og når I er i balance, så står den sådan. Så det, der gælder om for mig, det er at gå ind og få rettet op på det, der hedder yin og yang. Det er de punkter, jeg sætter i her, det er sådan nogle specielle punkter, som går ind og regulerer. Så bliver man ikke så aggressiv, og man får ikke de der abstinenser. Var det det? Ja. Okay. Ja, svært var det ikke. Man kan godt få lidt, men det er ikke sådan, at man fuldstændig tænker på en smøg og kører efter dem. Du må da indrømme, at det er da ikke slemt at fri, vel? Nej, det synes jeg ikke. Altså, nu er det meget fint. Det der er værre. Er det den, der stikker mig? Nej. Den her, den går ind og laver. Du kan prøve at se, at den laver sådan en prik, og så ved jeg nøjagtigt, hvor jeg skal sætte det, ikke? Men det, der faktisk sker, det er, når du tager nikotinen, så sker der en produktion i kroppen af nogle stresshormoner, kamphormoner, som gør, at man egentlig slapper af, men alligevel er stresset. Og prøv at trække vejret ind, og puste ud. Det, der sker, når jeg sætter nålene i jeres øre, det er jo faktisk, at jeg går ind og afgifter jer. Det var det. Au. Du er sej. Jeg vidste, det var da godt. Flot. Og når nikotinen den begynder at komme ud af kroppen, jamen, så begynder kroppen sådan, at fungere bedre. Nu har I fået hjælp til det. I skal selvfølgelig også selv sige, jamen nu er det en ny livsstil. Ja, man skal selv være opsat på det, ja, kan man det sige. er jo også, ikke? Og jeg kan mærke, at I selv gør meget, ikke? Så det er jo perfekt. Jeg synes, det var underligt at komme op og prøve. Men det virker så rart et eller andet sted. Tak for i dag. Selv tak. Ja, tak for god fornøjelse med det. Tak for i dag. Tak Vi for ses. hjælpen. Jamen, det var så let. Jeg synes, det gjorde en anelse ondt. Det kunne godt mærke, ja. Jamen, det var faktisk ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Jeg håber bare, det hjælper. Det burde det jo gøre. Så snakker vi også om rygestop. Ja. Hvordan går det med det? Det går fint. Vi ryger faktisk ikke. Det er en helt underlig følelse at være fuldstændig røgfri lige pludselig. Jeg tror, det hjælper i virkeligheden med de nåle der, men det gør det Ja, det synes jeg også. Jeg troede ikke på det, men det har jo så bevist, at det faktisk er rigtigt.